Nå, klokken er 17-chat. Vi skal annoncere the big, next big thing. Very good, very puck chat. Jeg kan med stolthed sige, at jeg i samarbejde med Eliten Danmark og Geeks Gone Wild og SteelSeries kan præsentere Antisims første e-sports turnering, Puck You i Warzone. Vi kommer til i weekenden den 28. til den 30. januar, der kommer vi til at, at lave en turnering i Warzone, hvor man har mulighed for at vinde præmier på over 20.000 kroner. Der er en prize pool i raw cash på 15.000 kroner. Pretty fucking good, pretty fucking good. Du bliver far. Men i hvert fald. Så, så det her det bliver den allerførste LAN-turnering, der nogensinde er afholdt på dansk jord i Warzone, samt også den største prize pool, der nogensinde har været i en dansk turnering. Så det er pretty fucking great. Jeg har personligt selv smidt 10.000 kroner i, for egen lomme, eller for Antisims lomme. Så Antisim, de har smidt rigtig mange penge i det her. Jeg kan godt vide, at de selv også smidt 5.000 kroner i, og så er der også en masse Antisim-præmier for resten af beløbsene, plus noget SteelSeries-præmier også. Så det bliver pretty fucking good. Der er præmier for over 20.000 kroner. Det er blandt andet SteelSeries headsets. Det er nogle antisempe tasker og musimotter og så videre. Så det er fucking great. Og GGW, det er Danmarks anden største LAN. Jeg tror, NPF det er det største, men det her det er det næststørste LAN. Og potentielt set vil jeg sige, at det er meget bedre, fordi vi får også, der kommer til at være en masse fede content creators, som også kommer til at lave noget fucking fedt indhold derfra og så videre. Og der kommer også YouTuber med. Det gør der ikke næsten til eller NPF, fordi at NPF, de er lidt mærkelige. Så, men det bliver fucking godt. Og jeg håber på, at der kommer enormt meget opbakning fra det danske Warzone-community omkring den her turnering her. Fordi hvis det bare går mega godt, og der er mega meget backup om det, jamen så tror jeg, folk de møder op. Fordi man kan sige, at CS-turneringen er der næsten til hver events, eller til alle events. Men GGW er nok det eneste danske LAN, som formentlig i hele 2022 kommer til at have en ordentlig Warzone-turnering. Netop fordi jeg er med til at ligesom, hjælpe det på vej, og så smide nogle penge i det. Så det bliver fucking godt. Og jeg glæder mig til at se, hvordan folk spiller. Fordi jeg ved i hvert fald, at Warzone Duos Kills Race, altså 2v2 Kills Race, det er nok noget af det mest underholdende shit. At se i forhold til Warzone competitive. Det er fucking griner. Jeg har selv været med i nogle turneringer, hvor vi har spillet 2v2, Kills Race. Og man, bro, du løber ind i folk, og du skal bare finde den næste, fordi du skal bare have flere kills end det andet hold. Og det er fucking sjovt. Der er ikke noget med, at du sidder og camper. Du skal bare ud og flække nogle fucking noobs. Og det kan godt være, at man sidder og flækker folk, der er dårlige in-game, men det er bare god content at se på, så det er fucking lækkert. Så ja, chat. Jeg håber, vi ses til GGW i Nordjylland den 28. til 30. januar. Det er Warzone turnering. Jeg håber, at mange af jer har lyst til at deltage og så videre. Der kommer også til at være, jeg kommer til at sælge en masse merchandise til det her event her. Jeg har været, i hvert fald været med til at samarbejde med GGW, fordi at jeg som streamer, jeg er rigtig utilfreds med den måde, som streamers og som streamer og YouTuber, de bliver behandlet på af forskellige LANs. Fordi at der er ikke nogen fucking LAN parties i Danmark, der værdsætter, hvor meget en YouTuber og en streamer giver til deres events. Altså NPF, kan vi godt blive enige om, at det næsten er bygget op på, at YouTuber, de kom til det i sådan noget i 2014-2015. Altså det var fordi alle de store YouTuber kom, og så kommer man til NPF og sådan noget der. Nu er der ikke nogen YouTubers og streamers næsten til det. Jo, der er streamers med, men det er sådan, de havde en streamerzone med 30 forskellige streamers, og der var sådan, altså jeg kendte 80%, eller sådan 20% af dem måske. Det var helt galt. Der var i hvert fald en masse randoms i det område der. Og det er sådan så fint nok, de styrer deres event, de gør som de vil. Men jeg har i hvert fald været med til at arrangere med GGW, og så være med til at lave deres content creator zone. Så jeg har været med til at bestemme, hvem der skal inviteres, og hvem jeg tænker, der sådan kan bidrage til den gode stemning, og ligesom lave noget fedt indhold med hinanden. Jeg har selvfølgelig ikke inviteret alle streamers, og jeg har skrevet til de streamers, der nu engang er inviteret. Jeg mangler også lige at skrive til et par stykker mere, så der er også nogen, der mangler at få en invite. Men der er i hvert fald, jeg har hjulpet dem i forhold til, hvordan vi skal have, altså, hvad der er rart at have som streamer, fordi altså nogle helt basic ting, såsom drikkevarer og mad, det kan NPF engang sørge for. Og det er sådan et wack. Du skal ikke invitere en streamer, hvis du ikke kan give dem en VIP-oplevelse, og det er sådan, det skal være. Fordi det er dem, der giver gratis exposure til eventet, de skal også have en masse godt igen. Så der hjælper jeg dem med at finde ud af, hvad skal der være, før vi er tilfreds, og det ene og det andet. Så det bliver fucking godt, og vi kommer også til at lave et afterparty, formentlig, hvis byen er åben til det tidspunkt. Vi kommer til at lave en afterparty efter, hvor folk fra landet også formentlig kan komme med til os og videre, hvis man er over 18 selvfølgelig, 18 plus. Plus, GGW, de har noget, som ingen andre lands har i Danmark, medmindre man tager komme ind games med, mener. Men der er freaking et 18 plus område. Nu skal jeg lige se, kan man finde det her nogle steder? Der er et andet plusområde. Det vil sige, at der er mulighed for at se turneringer derinde. Der er mulighed for at købe øl, og der er mulighed for at drikke øl derinde. Hvilket er fucking cool, og det er næsten ikke været til noget lands i Danmark. Så det er voldelig lækkert. Også i og med, at der er en Warzone-turnering, som Warzone er et spil, der lidt appellerer til et ældre publikum, så tror jeg også rigtig meget, at det andet plusområde. Det kommer til at trække folk også i forhold til der Warzone og sådan noget der. Så jeg tror, det bliver rigtig fedt, at der kommer til at være kan man sige, et event, som har så mange fede spil. Der er, udover Warzone har de også mange andre fede games. Så det bliver mega godt, og jeg glæder mig fucking meget, fordi at jeg har selv været med til at, kan man sige, arrangere noget af det LAN her, fordi jeg har været med ind over i forhold til content creators og den her Warzone-turnering her, sammen med Eliten Danmark også, og kæmpe skud til Eliten Danmark, fordi de sørger for alt, hvad der hedder praktiske ting behind the scenes i forhold til opsætning af Discord, og hvordan man deltager, og hvordan man logger point og sådan der. Så kæmpe skud til dem og deres team til at hjælpe med den her turnering her, fordi uden dem vil det ikke være muligt. Så ja, det bliver mega godt.
Fedt initiativ, elsker der der alle aldre til lagen, men shit, små børn kan være lidt træls i lagen, mega fedt. Det er det. Så hvis man er en af dem, der ikke gider at høre på støjende Fortnite-typer, så kan man sætte sig 18 plus området, og så er man ligesom fri for dem. Så er det bare larmende cut-typer, præcis. NPF havde legit streamers med 10 seere. Det er også helt fint at have streamers til 10 seere, men hvis man ikke kan give dem fucking basic streamer benefits, såsom gratis drikkelse og gratis mad og sådan noget til eventet og forplejning og det ene eller andet, hvis man ikke engang kan give det, så skal man bare lade være, agtigt. Det er jo klart, hvis du har en seer med, eller en streamer med 10 seere, han tiltrækker nok ikke særlig mange til lanet, der gør, at det kan betale sig, og så det kan hans udgifter i forhold til det ene eller andet. Men så skal man lade være med at invitere sådan en person, agtigt. Og jeg kom bare for, at der ikke øl at se på. Det er gratis at komme ind, bare for at se og hygge og sådan noget. Hvis man gerne vil spille, så kan man selvfølgelig komme ind og så bare kigge på. Eller hvis man gerne vil spille, så kan man komme ind og få en billet. Men hvis du bare kigger på, så kan du bare komme ind gratis. Ærgerligt, der kun er en lille håndfuld fra MSG, der er fra Aalborg. Ja, men så må man bare... fik mad og vand. Streamerne! Ja, altså de fik madbillet til den der klamme kantine, der de har til de normale deltagere. Nu ved jeg ikke lige helt, hvad planen er i forhold til GGW, men jeg tror, at jeg lige hiver fat i Subway. Hvis ikke allerede, så har de et samarbejde med Hungry, mener jeg, GGW. Så det bliver sådan, at streamers de får mulighed for at kunne bestille noget gratis mad via Hungry til hele eventet, samt også få noget gratis Subway og sådan noget der. Jo, man kan vist allerede spille det nu. Hvor fanden er det blevet udgivet tidligere? Let's go, chat. Der er fucking en bad i Warzone. Kom nu lidt. Yo! Okay, jeg skal ind på maskinerne en gang. Hvad så? Er vi klar? Vi laver loadies. Ja, okay, jeg er lidt forvirret. Der kommer til at være game mode, hvor du kan spille med alle våben, og så et kun med Vanguard-våben. Ja, og det vi skal spille nu, det kommer med Vanguard. Jamen er det så ikke fucking dumt, at man har så lidt classes egentlig? Fordi så kommer halvdelen af ens classes måske ikke til at virke. Men mindre man selvfølgelig bruger Vanguard-våben. Jeg bruger Vanguard-våben. Ja, okay. Hvad fanden har jeg egentlig? Jeg kan ikke huske, hvad fuck man skal have på sit våben, mand. Jeg har en type 100, man nok lige lege med. Hvad for et magasin skal man på sin STG? Det må vi finde ud af, jo. Jo, man kan have mange attachments på, man. Holy shit, dude. Prøv at finde mig det her. Det er kun folk med Vanguard, der kan spille lige nu, chat. Jeg prøver lige at gå med type 100 også. Hvorfor jeg tager scope på? Fuck, der er mange scope. Customizations på det her, mand. Er du så færdig? Hvorfor er det, kammerne ser så fede ud i det her? Fuck, de ser syge ud. Ja, de ser fede ud i det her. I love battle passes. Hvordan tager du en incendiary på? Altså lige før jeg næsten er nødt til at købe nogle af de her pakker her med alle mulige sjove loadouts i. Jeg tror så snart, man får spillet noget. Altså hvis der kommer noget resurgence på det der, så er det næsten en no-brainer. Bare gå ind og flække det, og så få lidt våben op på den måde. Hey, Asus skal snart til J-Guard. Yep. Er vi ved at være klar? Har du automatisk... Altså, jeg har slet ikke grindet Vanguard. Altså, jeg har haft et liv de sidste måneder. Det er nogen andre, der ikke har. Ikke for at nævne navn eller noget, men... Det er en Volkswagen. Automatisk, den har jeg ikke givet. Men det er også fordi, jeg gider ikke bruge tid på at leve våben op, som jeg ikke vidste, der var gode.